Jeg har masser af tid. Mine børn de er blevet store, så jeg skal have tid til at gå med noget. Det er jo alle typer. Det er jo lige fra den unge på 20 år til den ældre på som pensionist også næsten. Men altså hovedparten, der ligger rigtig mange i aldersgruppen der, fordi på min alder både opad og nedad. Og selvfølgelig har vi også den på i den unge afdeling også. Fordi vi på et tidspunkt vi vil prøve at have lavet nogle flere træningstider. Men det er også nogle gange svært at lave fast træningstider både lørdag og søndag, og så forvente, at der kommer nogle folk. Og så fandt vi så ud af, at Struer de plejer at træne om søndagen. Og så har vi så lavet, at en gang om måneden, så kommer vi op og besøger dem en søndag, og så en gang i måneden, så kommer de her en lørdag og besøger os. Og så på den måde, så har vi i hvert fald en dag mere i måneden, hvor man ligesom kan sige, at der er en fast træningstid. Men ellers, hvad er kravet? Altså, det er jo en cykel, men med noget affjedring i forgaflen, og så noget med en masse dejlige gear også, som vi kan komme op og ned af bakkerne. Og så skal vi have nogle gode bremser på også. Nogle skivebremser. Dem skal vi også helst have på, så vi kan bremse, når vi kommer ned ad bakkerne. Det er en kanon god sport. Man bliver emotioneret af det. Hvad er det for nogle lyde, der kommer? Jeg ved sgu da helt rej.
ved at tage selv noget op til. Det er sådan en 10, som har. Ja, lige lidt kamp med cyklen. Bestemt. Det kan jeg godt. Så er det. Man får masser af gode kammerater.